Hvornår har du sidst hørt om ordet dialog? Hvad forstår du egentlig ved ordet dialog? Lad os se nærmere på det. Jeg tror, vi er alle sammen klar over, at verden er under en overraskende forandring. Og vores traditionelle grænser og mødet med de fremmede kulturer er uundgåeligt for os og for vores kommende generationer. I den sammenhæng er ordet dialog blevet det mest brugte og populære ord, især iblandt præster og biskopperne. Ja, dialog er et af de bedste redskaber, vi har, når vi skal komme ind i hinandens verden. Og især nu, hvor tusindvis af muslimer og ikke-kristne er kommet til Vesten, har vi alle sammen en enestående mulighed at møde dem på vores banehalvdel. Der er ingen tvivl om, at en saglig dialog er også ofte måden og vejen til, vi bedre kan forstå hinanden og overbevise hinanden, uden at gå i krig med hinanden med vold og diverse umenneskelige metoder. I det hele taget fremmer dialog forståelsen, og den må aldrig nogensinde opgives. Nej. I hvert fald ikke så længe den anden part også ønsker at medvirke i en gensidig, ligeværdig og respektfuld samtale. Men dialog er som sagt kun et redskab til, at man kan nå sit mål, og aldrig målet i sig selv. I visse kredse, blandt de gejstlige, men også blandt vores politikere, er man desværre gået i stå, synes jeg i hvert fald. Man er gået i stå netop fordi man bruger dialogfænomenet som et skjold til at skjule sig bag. Og den vej rundt fraviger man sine opgaver som politiker, biskop, præst eller missionær. Sagen er, at kirken og det enkelte kristne menneske har ikke alene modtaget syndernes forladelse og det evige liv i Jesu Kristi navn. Vi som kristne er også forpligtet til en vigtig befaling, missionsbefaling, som lyder, at vi skal ud til alle folkeslag og gøre dem til Jesu disciple. Og dette sker ved at forkynde evangeliet purt og rent, døbe dem i treenighedens navn og undervise og påminde hinanden om Guds ord. Dette er nemlig en missionsbefaling og ikke en dialog eller hyggebefaling. Denne vigtige befaling er, hvad vi søndag efter søndag hører ved dåben, og ikke desto mindre har præsterne, provsterne og biskopperne skrevet under med deres egne hænder i deres præsteløfte, at de vil forkynde evangeliet purt og rent, inden de modtog ordination og gav hånd derpå i kirken. Summa summarum, mission er målet, og dialog er et af de vigtigste redskaber, vi, ligesom vores egne Herre, Jesus Kristus, må bruge til at komme sagligt og ærligt tæt på vores medmennesker. Men dialogen må ikke blive et utopisk jagt efter en falsk konsensus, hvor vi tror, at vi nu kan bare slippe tøjlerne og falde i søvn, blot fordi imamerne byder på en kop te og en portion latter og smil. Vi lever i en meget spændende tid med historiske gaver og opgaver. Aldrig nogensinde har vi haft så mange mennesker med andre etniske og religiøse baggrund her i vores eget land. Kirken har været vant til at sende missionærer ud med en pose penge i deres rygsæk, med det håb, at nu har vi gjort vores kristne pligt, nu kan vi have god samvittighed. Mange gode ting er sket, ja, og mange gode mennesker har investeret deres liv, deres penge og familie på den konto, fordi de har haft en stærk tro og hengivenhed over for Guds ord. Store selskaber har endda været stiftet i tidernes morgen, og de har endda alle sammen i deres vedtægter eller direkte på deres navne kalder sig selv et eller andet med mission. Men det ser ud som, at dialogfeberen er ved at tage over, og selv de store og meget missionsorienterede missionsselskaber har det efterhånden svært med at leve op til deres oprindelige visioner og mission. Jeg ved ikke med dig, men jeg kender personligt ikke nogen missionsselskab, der kalder sig selv for eksempel Dan Dialog, Dialog Afrika eller lignende. Nej,
Så lad os bruge dialogen til at leve op til vores kristne pligt og opnå vores kirkelige mål, nemlig mission. Må Herren velsigne dig og bevare dig og være dig nådig. Amen.